Jeg er en ung gut, og ikke ved så meget om politik. Hvorfor skal jeg stemme på dig? Ja, hvorfor skal du stemme på mig, Sofus? En af grundene er blandt andet, at vi skal have nogle flere virksomheder til Odense, som kan være med til at skabe gode fritidsjob og praktikpladser til de unge i Odense. Unge, som virkelig har behov for at bruge den her. Hvad fanden er det for nogle dumme spørgsmål at provokere sig? Altså, tyr, gang med! Hvem stemmer du på? Claus Larsen, Socialdemokrat.